Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I dag den 17.8.2013, vi har med Usul al-Salatha at gøre. Inna alhamdulillah, nahmadahu, nasta'inu bihi, wa nastaghfiruhu, wa nastahdih. Wa nu'minu bihi, wa natawakkalu alayhi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyati a'malina. Man yahdihi allahu fala mudilla lah, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil'alamin. نبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام، وخير الحديث حديث رسوله الكريم salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd. Kære brødre og søstre i islam, vi begynder inshallah ta'ala, efter at vi har holdt en sommerferie, da mange mennesker har været ude at rejse. Og vi starter, hvor vi fortsætter med det, vi slap fra sidst. Og det er al-usul al-thalatha. Og vi er nået frem til, hvor vi skal beskrive al-khawf, og vi har kommet i nogle detaljer, men jeg gentager det igen, inshallah ta'ala, så vi kan få sammenhæng i det. Vi er nået frem, hvor forfatteren, alayhi rahmatullah, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, han siger, وَدَلِيلُ الْخَوْفِ قَوْلُهُ تَعَالَى. Beviset med hensyn til al-khawf, frygten, hvor Allah siger i Al-Quran i surat Al-Imran, surat Al-Imran, vers nummer 175. Allah subhanahu wa ta'ala siger: فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِي إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. I skal ikke frygte dem. فَلَا تَخَافُوهُمْ, lad være med at frygte dem. وَخَافُونِي, I skal frygte mig, altså her, mig er Allah. إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, hvis I er blandt dem, som anerkender den fuldkomne tro på Allah subhanahu wa ta'ala, al-iman. Hermed kan man konstatere nogle ting. Hvad betyder al-khawf? Hvad betyder al-khawf? Hvad betyder at frygte? Hvis vi kigger på selve ordet al-khawf, det betyder al-dhu'r. Al-dhu'r. Det betyder at ligesom være bange for noget, at frygte, at en person sker ham noget, en form af skade, eller detaljeret i form af noget, som personen får ramt af noget udefra på ham selv. Og hermed kan man sige, at Allah advarer os i, at vi skal passe på med, at man frygter nogle andre, ligesom man frygter Allah subhanahu wa ta'ala. Og selve frygten er delt op i tre kategorier. Kategori nummer 1, det er en ganske almindelig frygt, som menneskerne har. Den her form for frygt er normal frygt. Ligesom man er bange for, når man står over for en løve, eller man er bange for, når man står over for nogle øvrige af dyr for eksempel. Der er nogen, der frygter hunde. Der er nogen, der frygter katte. Og det er den form, man kalder almindelig frygt. Frygt, som er af natur. Noget, som er af almindelighed, som folk de kan være ligesom naturligt i deres egen proces. Hvis vi kigger, hvad der skete med Musa alayhi salatu wassalam, da han dræbte en person fra Firavns folk, og han stak af, hvor Allah sagde, hvor Allah siger i Al-Quran, surat Al-Qasas, vers nummer 18, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger: فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبَ.
Han var inde i byen, og han var bange, og han begynder at kigge. Og I kender det selv udmærket, når man har foretaget sig noget, hvor man føler sig, at man er bange, så begynder man at kigge både til højre og til venstre. Og det er derfor, at det er aldeles vigtigt, at vi som muslimer lærer, hvordan disse ting de skal være. Vi som muslimer, vi er nødt til at lære disse ting. Hvorfor? Fordi så kan vi skinne mellem tingene. Så kan vi skinne mellem tingene. Og desværre er det blevet sådan, at folk, når de underviser eller viderebringer ilm, de kan ikke finde ud af at definere tingene. Og det er derfor, de kaster ud med alle mulige udtalelser, uden at de kender til detaljering af tingene. Og hermed kan man sige, som vi taler om nummer et, det er almindelig frygt. Og almindelig frygt, den er også delt op i to. Dem man kalder anerkendt frygt, Mahmud, acceptabel frygt, eller uacceptabel frygt. Acceptabel frygt, det er den, som kan være en skelning mellem dig og synder. Hvor du frygter Allah subhanahu wa ta'ala i det ene, så du ikke falder i ma'siya, og plus at du frygter, du bliver straffet for den handling. Uacceptabel form for frygt, det betyder, at dem, som er syge, eksempelvis, så når du spørger ham, hvordan går det, så har han den, ikke den form for at sige, at der vil komme noget godt af Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er dem, man siger, at disse mennesker har ingen form for, at der vil ske dem noget godt overhovedet. Det man kalder, de har bygget på noget, der hedder al-yats. Det betyder, at de har været opgivende. Opgivende. De har ingen form for, en form for, at der vil komme en løsning, eller Allah skal nok ordne det, eller noget som helst i form af dua. Yani en, der er syg, Han skal ligesom holde fast i Allahs ræb og bede Allah subhanahu wa ta'ala om hjælp, så Allah kan guide ham og hjælpe ham. Så siger han, jeg har et håb. Men ham der, han siger, der er ingen form for håb. Alle døre er lukket. Der er intet. Den der form, det man kalder unaturlig form for frygt. Og derfor en muslim, han skal ikke danne den her form for frygt overhovedet. Tværtimod, han skal holde fast i, at der er altid håb. Håbet kommer kun af Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Frygt nummer to. Khawful ibadah an yakhafa ahadan yata'abbad bil khawf. At det er en form for, at man tilbyder i form af frygt. Og det her, når man begynder at bede til Allah i form af frygt, det er godt nok, at man tilbyder Allah i form af frygt, men når man sætter den her form for frygt til andre end Allah subhanahu wa ta'ala, der er nogle mennesker, de sætter deres form for tilbedelse til jinn, hvor de tilbeder jinn. Nogen, som sætter denne form for tilbedelse til mennesker, hvor de tilbeder en, de kalder wali, eller et grav, eller nogle mennesker, eller noget andet. Det er derfor khawful ibadah, at en person, han tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala i form af ren tilbedelse i frygt, er ikke tilladt i sig selv i form af frygt, fordi der skal også være raja, der skal være et håb. Det er derfor khawarij, som de fleste af jer kender, de tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala kun i form af frygt, og de har aldrig nogen håb. Ahle sunnati wal jama'a,
er i midten, hvor de tilbeder Allah med hensyn til frygt og har et håb, at Allah vil tilgive dem, hvad de foretager sig af handling. Og dem, som tillægger en form for frygt for andre end Allah i form af tilbedelse, de har dannet den der form, der hedder al-kufr al-akbar eller shirk al-akbar. Den store form for shirk, hvor Allah beskytter os fra det. Frygt nummer 3. Khawfu sirr. Det er en form for frygt, som ligger skjult i hjertet på folk. Vi har en form for frygt, som folk lægger ind i hjertet på folk. Eksempelvis, der er nogle mennesker, de tilbyder grav. Og mange af jer siger, hvordan kan det være? De siger, de tager hen til et grav, og så har det inderst i en form for skjult frygt. Jerne, hvis du spørger ham, hvorfor laver du ikke den handling, så siger han, jeg tør ikke lave den handling, fordi den person, som er begravet de steder, han vil kunne se det og straffe mig. Han frygter ikke Allah, men han danner en form for frygt, som er skjult i sit hjerte over for et menneske. Og den der form for frygt, må Allah beskytte os, er shirk, må Allah beskytte os. Hermed kan man sige, vi har defineret frygt i tre kategorier. Almindelig frygt, frygt i tilbedelse og frygt, som er skjult. Og det er derfor, når man gennemgår disse former for frygt, så skal man kunne skille mellem dem. Og det er derfor, den bedste form af den er den frygt, man sætter til Allah i form af ibadah, subhanahu wa ta'ala, skjult og åbenlyst. Og Imam Muhammad han siger, وَالدَّلِيلُ الرَّجَاءُ قَوْلُهُ تَعَالَى, med hensyn til beviset omkring al-raja', al-raja'. Hvad betyder al-raja'? Al-raja', det betyder håb, håb. Allah siger, فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Surat al-Kahf, Surat al-Kahf, vers nummer 110. Hvis vi kigger i den aya, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ, til dem som ønsker at møde Allah, liqa, liqa, at møde, فَلْيَعْمَلْ, فَلْيَعْمَلْ, så skal vedkommende handle, عَمَلًا صَالِحًا, et godt handle. Det betyder, at han skal udføre et handle, som er aktuel korrekt. وَلَا يُشْرِك, وَلَا يُشْرِك, så skal han ikke udføre en form for shirk. Det betyder at stille partner ved siden af Allah i form af kaldelse eller i form af handel. وَلَا يُشْرِك بِعِبَادَتِهِ, han må ikke stille noget ved siden af Allah i form af tilbydelse. أَحَدَا, أَحَدَا, overhovedet. Hvis vi kigger i den aya, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو, det er dem som ønsker at møde Allah, at møde Allah. Der er mange mennesker, der er ligesom hvis du siger til dem, nu skal I dø, eller I er på vej til at dø, så har de den form for frygt, så begynder de at lave om på deres liv. Hvorfor? Fordi de er bange for at møde Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor er det altid så vigtigt for os, at vi skal handle og håndtere tingene i henhold til islam. Og det er derfor mange mennesker, som ønsker at rette op på deres liv, så skal de henvende sig til Allah subhanahu wa ta'ala og glæde sig til, at de skal møde Allah. Men deres handling, deres handling skal være i henhold til, at de er, på vej til at dø. Yani mange mennesker tit og ofte, når de handler, så handler det som om deres liv er lang, men deres liv skal være kort, fordi du ved ikke engang, hvornår døden nærmer dig.
Så når du møder Allah subhanahu wa ta'ala, så skal du være påpasselig, hvordan du møder Allah, at når du dør, at du ikke dør på et synd. Må Allah beskytte os og lade os dø på shahada, inshallah. Og når vi kigger på raja, at ønske, hvad er det man ønsker? Man ønsker, at Allah accepterer en. Der er mange mennesker, som høvder hele tiden, at de elsker Allah. Jeg siger, åh Allah, jeg elsker dig. Spørgsmål er ikke, at du elsker Allah. Spørgsmål er, om Allah elsker dig. Når du bliver elsket af Allah subhanahu wa ta'ala, så har du fået Allahs accept. Så har du fået Allahs accept. At folk sender nogle tomme signaler, at de elsker Allah subhanahu wa ta'ala, i form af ønske, og danner sig frygt. Der er mange mennesker, de danner sig frygt. Af kuffar. Nu i omstændighederne, hvad der sker rundt omkring medier og ikke medier, folk har dannet sig frygt. Hvad er deres frygt? Frygt, at kuffar er imod dem. Frygt, at mujahideen overtager verden. Frygt, at selve jihad, den rummer det hele. Det er en frygt. Og hvad er harmoni? Harmoni at holde sig til, hvad Allah siger. Og hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt. Uden at sælge sin din. Uden at sidde sammen med murtaddin. Uden at sidde sammen med munafiqin, hyggelig. Uden at man begynder at tage en del af din. Ligesom da'wa. Der er nogen, der vælger kun da'wa vej. Og at skiller sig fra nogle af de andre ting. Og siger, vi følger da'wa vej. Så bliver det ligesom da'wa og tablighe. Så bliver det ikke salafiya. Fordi salafisme, den oprindelige salafisme, er bygget på kaldelse og handling og praktisering. Når disse ting er ikke sammenlagt, og du vælger noget af det, og resten bliver noget andet, så har du valgt en anden vej end det, som Allah har ønsket os, vi skal gøre. Og hermed kan man se, at ønske, det er noget, som man ønsker, som er tæt. Yani, at man ønsker, at noget er opnåeligt tæt. Noget, som sker snart. Og noget kan ske for en på en lang, men alligevel snart. Når du ønsker at dø, så ønsker du at dø på ibadah og tilbedelse. Og dette er en form for, hvor man ønsker, at afslutningen fra den her dunya er snart. Og selvom tingene, det kan tage et par år ekstra. Og selve raja, som er bygget på underkastning til Allah subhanahu wa ta'ala, og opgivelse, må ikke være byggende på til andet end Allah subhanahu wa ta'ala. Du må ikke underkaste sig til andre end Allah, den almægtige. Du må ikke underkaste sig til andre end Allah. Og du må ikke opgive, noget til andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Der er mange mennesker, de underkaster systemet. De siger, jeg underkaster mig et system, og Allah har et andet system. Hold jeres ører meget stiv, det er de aqidah. Der er mange mennesker, de underkaster sig et system, og Allah har et andet system. Lov, det er et system. Allah hader, når folk ikke praktiserer deres lov. Og mennesker siger, jeg foretager mig, eller jeg gudtager mig nogle ting, som Allah hader.
Hvilken muslim er den person? Er det fordi han kommer i masjid og beder? Han er shaitan. Om han er hafid al-Quran eller ikke hafid al-Quran, det har ikke noget betydning. Overhovedet. Fordi en muslim, han underkaster, hvad Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, hvad hans profet har guidet os igennem hans hadith og handling, og man opgiver alt til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor, hvis du kigger herover, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ, til dem som ønsker at møde hvem? Deres Gud. فَلْيَعْمَلْ فَلْيَعْمَلْ, så skal han handle. Det betyder, når du ønsker at møde Allah subhanahu wa ta'ala uden at handle, så ved vi udmærke, hvilken type menneske du er. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, så skal han gøre hvad? En god han. عَمَلًا han صَالِحًا, som er god. وَلَا يُشْرِكْ, du må ikke stille partner ved siden af Allah. I form af hvad? I form af ibadah. Bi'ibadatihi, tilbedelse. Af hvem? Af Allah. Ahadan, overhovedet. Derfor er det aldeles vigtigt, at folk de forstår tawhid. Og når folk ikke forstår tawhid, så kommer folk med masser af udtalelser, som er irrelevant. Og nogle af dem, de falder i kufur. De falder i store kufur, uden de ved det. Så er der nogen, der siger, er det undskyld? Så siger vi, nej, det er det ikke, når det er kufur akbar, som de har gjort, uden at de har spurgt de lærte, om det er kufur eller ej, så falder de i det. Og hermed kan man sige, at selve håb eller ønske, raja, som er anerkendt, det er, når man handler korrekt. Når man handler korrekt, og når man ønsker, at man får belønning af Allah. Eller når man får tager sig et handel i form af, man beder Allah subhanahu wa ta'ala til at blive tilgivet. Og der er nogle mennesker, de har ar-raja, de har et ønske eller håbet, uden at handle. Den form kalder man ligesom den havmod, som Iblis har. Et håb, et ønske, uden at handle. Der er mange, der har noget i form af ar-raja, uden at handle. Ligesom en, der ikke laver salat, så siger han, jeg håber, jeg går ind til Jannah. Jeg ønsker, raja, mit ønske er at komme ind til Jannah. Men hvordan? Jeg laver ikke salat. Hvordan skal du komme ind til Jannah? Wallahi, Allahs rahma er stor, men Allahs straf er også stor. Du ligger mellem rahma og straf. Dem som opgiver deres værdier, muslimske værdier til kuffar, og sidder sammen med dem, som har forbandet Muhammad s.a.w. og siger, nu skal vi rette op på vores liv. Hvilken værdi har disse mennesker gjort? De har opgivet deres islamiske værdier. De har solgt sig selv til shaitan. Så er der nogen, der siger, hvordan personen har været alim, han kalder sig selv sheikh, imam, lærte, talib ilm, inden der syger viden, så siger vi, så falder hammeren på ham øjeblikkeligt. Fordi disse mennesker ønsker at være kendt. Om deres berømthed er i islam eller ikke i islam, de er ligegyldigt. De vil gerne være en kendt shayatin.
De vil gerne vise hele omverdenen, at de er nogle, som virkelig har gjort en ændring. Men husk, ingen får opløftelse eller kommer op på et niveau, så folk husker dem og minder dem, andet end dem, som Allah ønsker. Og disse shayatin, de blev kastet, hvorhen? I affaldspladser. Hvorfor? Fordi ingen opløfter dem. Hverken kuffar eller muslimer. Fordi jo mere du sælger til kuffar, jo mere kræver det. Og så har de et håb om, at Allah accepterer den. Yani, hvordan skal Allah acceptere, at du banner på Allah? Yani, ligesom du løfter dine hænder, og så banner du på Allah, og bagefter så kalder du Allah. Du sidder og hilser og hygger i Ramadan med en af Allahs fjender, som har bandet på Allah, Muhammad og Islam. Kald det humanisme, eller kald det noget andet, der jeg vil ligeglad med. Men disse mennesker ved præcis, hvad er det, de sælger. De sælger deres din. Klart og tydeligt. Derfor, at de kalder sig selv i form af ønske, at de underkaster Allah, så siger vi, den billet har I slet ikke, fordi I har solgt jer selv til shaitan, og shaitan bliver jeres herre. Og så kommer I til at være sammen med jeres iblis i jahannam, medmindre I vender tilbage til Allah og retter op på de fejl, som I har foretaget. Må Allah subhanahu wa ta'ala retlede os alle sammen og retter op på vores fejl, som vi foretager os alle sammen. Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, han siger, وَالدَّلِيلُ التَّوَكُّلُ قَوْلُهُ تَعَالَى وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Surat al-Ma'idah, vers nummer 23. Med hensyn til tawakkul, at tawakkul, at have tillid til Allah. Allah. At denne tillid til Allah er faktisk noget, som er så godt. Vi bliver prøvetestet dag og nat, alle sammen. Allah siger, وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا. På Allah skal I danne jeres tillid, إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, hvis I er blandt dem, som er trofast. Mange mennesker, deres tillid til Allah subhanahu wa ta'ala er begrænset. Hvordan er den begrænset? Den er begrænset, fordi at de tidligere nævnte med hensyn til frygt og med hensyn til håb og ønskning, den er ikke til stede. Så det er derfor, at deres tillid til Allah subhanahu wa ta'ala, den kommer aldrig på tale. Og hvis den gør, så kommer den kun i form af mundsnak, ikke i form af handen. Hvad betyder at have tillid til Allah? Det betyder at have Allah i alt. Og bygger alt, hvad man har til, at Allah styrker en, hjælper en, støtter ham i alt, hvad han har. Med hensyn til det gode og med hensyn til det dårlige. Allah siger i surat al-Talaq, vers nummer 3, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Det er dem, som sætter sin tillid til Allah. Allah skal nok belønne vedkommende. Han skal nok forsvare ham. Han skal nok sejre ham. Han skal nok beskytte ham. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Det er dem, som sætter tillid til Allah. Allah skal nok beskytte ham. Selve tawakkul er delt op i forskellige kategorier. I fire. Kategori nummer 1. At tawakkul ala Allah ta'ala wa huwa min tamam al-iman. Selve tawakkul, at have tillid til Allah, er en af de fuldkomne tegn på iman. Og ingen
kan danne sig et form for iman, uden man har tillid til Allah. Og hvis man ikke gør det, så har man ingen iman, ingen tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er wajib at have det. Nummer to. توكل السر بأن يعتمد على ميت في جلب منفعة. At have tillid til, at have et dækt, et skjult tillid til en død person, som skulle hjælpe vedkommende eller skubbe noget, som er skummel fra ham, og den der form af shirk. Der er nogen, de har det, man kalder et tillid, men ikke til Allah, til mennesker, døde eller levende, og de tror indvendigt, at de her mennesker har magter. Og dem har man set gang på gang. Nogle af dem er sofister, som er af højere grad, hvor de har den form for tilladelse til, at de kan tro, at ham kan hjælpe, og ham kan guide, og ham kan retlede, og ham der kan fjerne sygdom osv. Og den der form er shirk akbar, en stor form for shirk. Og der er ikke noget forskel. Der er nogen, hvis der er nogen, der tror, at Muhammad kan hjælpe, eller Muhammad s.a.v. kan få en person til at blive ren, eller blive tilgivet, eller bliver, hvad skal man kalde det, retlet, eller man bliver rask. Der er nogen, de kalder Muhammad for at blive rask. De siger, åh Muhammad, gør mig rask. Og Muhammad gør mig rask. At spørge Muhammad sallallahu alaihi wasallam er shirk, fordi du ikke tillader at spørge andre end Allah. Nummer to, det betyder at have tillid skjult af mennesker levende eller døde, og lige meget hvem det er, profeter eller ikke profeter, eller at have det over for malaika for eksempel, eller har det over for shayatin eller jinn eller nogen andre. Det er en form for shirk. Nummer tre. At tawakkul ala al-ghayr fi ma yatasarraf fihi al-ghayr. At en person, han sætter tillid, at mennesker skulle hjælpe mennesker. Og det skal jeg lige forklare. Der er mange, når de får et job, så er det afhængigt af det her job, eller den tillid, som de danner sig til det arbejde, eller til det form for, de kan få ud af det, nogle gange overkommer Allahs ibadah. Og nogle gange, de udarbejder det ligesom, at den står 50-50, 50%, ligesom Allah subhanahu wa ta'ala. Og det skal man passe på med, fordi selve rizq, selve provision, den kommer Allah subhanahu wa ta'ala. Når det indbærer noget med hensyn til rizq, så er det fra Allah ren. Og det er derfor, du skal ikke sætte tillid til mennesker andet i form af hjælp. Andet i form af hjælp. Og resten tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, når du har et arbejde, så skal du ikke sige, min rizq kommer fra dem. Din rizq kommer Allah, som Allah har tilrettelagt det. Og heraf skal du passe på, hvad du siger, fordi Allah kan opløfte, og Allah kan fjerne det, og fjerne dig også. Så det her, det kommer man til at svinge mellem den lille form for shirk eller den store form for shirk. Hvordan er den store form for shirk, når man tror, at selve rizq er fra mennesker? Så tror man, at ham der, arbejdsgiveren, er ar-raziq. Det er ham, der giver dig provision ren, og Allah har intet med det at gøre. Hvis man tror på det, så er man kafir, kufur akbar. Men hvis man tror, at ham der, han er sabab, Allah har lagt ham til at være fordel for mig, så rizqen kan nå mig. Og det der, det er tilladt, at der er ikke noget galt i. At man begynder at danse en form for frygt, uden at danne tillid til Allah, og begynder ligesom at harmonere i handen, at den her rizq,
er fordelt mellem Allah og mennesker, og mennesker har nogen del af det, her kan man falde i shirk, som er en lille form for shirk. Så pas på. Nummer 4. At-tawakkul 'ala al-ghayr fi ma yatasarraf fihi al-mutawakkil. Det betyder, at du giver fuld magt til andre. Det er tilladt i sharia at give fuld magt til andre, at de kan udføre et handel, som du ønsker, uden at du er til stede. Jamen, du skal lave nikah til din datter, så siger du til din bror, jeg er ude at rejse, så må du gerne gifte min datter væk. I form af handel, du sender et repræsentant fra firma, som repræsenterer firma. Det er også tilladt. Så den form, det hedder fuldmagtform, og der ligger en form for tillid i det her handling, som du bærer, og den hedder tawkil, at-tawkil, og der er ikke noget galt i det. Muhammad s.a.w. har sendt nogen til at praktisere Allahs lov. Allahs lov. Og hvad er Allahs lov her? Muhammad sendte nogle sahaba til at stine en kvinde. Stine? Altså kaste med sten på en kvinde, fordi hun er bedrivet hår? Naam. Er stening tilladt i islam? Naam. Hvorfor? Vi lever i 14 århundrede, og så skal man gå tilbage til den praktisering af lov. Det er Allahs lov. Det har været en ayah i Qur'an, fanusikhat, som blev slettet. Ayatul Rajm, hadisen er i Bukhari, kanata ayatayni fi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-shaykhu al-shaykha farjuhumuhuma al-batta. Farjuhumuhuma al-batta. Der har været en ayah i Qur'an, så blev den ayah opløftet, og den bliver praktiseret i form af hukum. Så rajim er en del af din akhura. Hvad så hvis man siger, at man accepterer ikke rajim, fordi det er umenneskeligt? Jeg synes, og jeg mener, og jeg kan ikke tolerere, og jeg kan ikke se, at de skal have noget betydning. Alle de her ting, det kan vi ikke bruge til noget. De ligger ved nede i skraldspand. Din holdning, din mening, din observation til tingene har vi ikke brug for, men hvad islam siger til, hvad islam siger til tingene, det ophøjer vi. Om vi kan lide det eller ej. Om vi kan lide det eller ej. Jeg giver et eksempel, som er normalt. Kvinder, de bærer tørklæde. Khimar, jilbab, tykt. I sommerdag var de varmt. Det er hårdt, naam. Det er besværligt, naam. Man kan føle, at de er ligesom hadfuld, naam. Men man gør det på grund af Allahs ordre. Man gør det på grund af Allahs ordre. Og man håber, at den her form for handel, som man foretager sig, sletter nogle synder, som man har foretaget i dunya. Mændene har skæg. Hvorfor? Fordi det er en ordre af Allah. Kan det være besværligt? Naam. Kan det være hårdt? Naam. Hvad kan man gøre ved det? Lad det være, som det er. Men hvad så, hvis kuffar ikke kan lide det? Det er deres problem, ikke vores problem. Men hvorfor laver man ikke ændring på det? Man kan ikke lave ændring på noget, som Allah har bestemt. Som Allah har valgt. Som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, vi skal, så bliver det ligesom han vil og ønsker. Derfor, når man begynder at sige, Quran er en gammel bog, Quran er en bog, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt, som muslimerne kan benytte sig af i form af praktisering. Og sunnah er ligeledes. Det er Allahs ord. Det er Allahs ord. Hvis man benægter noget, som ligger i Allahs din, så er vedkommende kafir kufr akbar.
En stor form for kufr. Benægtelse er stigning og siger, jeg tager det ikke til mig. Jeg er imod stigning. Jeg er imod det her. Hvis jeg siger disse form af tale, så vil jeg begynde at sælge min din. Eller faktisk, jeg har allerede solgt noget af min din, eller mange ting af min din. Og det er derfor, I vil opleve nu her om dagen, der er mange eksempelvis med hensyn til brødre rundt omkring i verden, hvor folket begynder at sige, de her er terrorister. Er de her mennesker terrorister? Hvad er du så? Hvis de er terrorister, så er du hykler. Hvorfor er du en hykler? Fordi du siger nogle ting. Du siger nogle ting for at gøre kuffar glade, og ikke gøre muslimerne glade. Selvom du ikke bryder dig om nogle ting, som disse mennesker udfører. Jeg vil indrømme kraftigt at sige, fejl kan forekomme hos alle. Fejl kan forekomme hos alle. Og vores brødre, White West, altså i hele verden, kan lave og udføre nogle fejl, men man danner sig kærlighed til dem. På grund af hvad? På grund af den sti, som de følger. Det er den sti, som de følger. Og den sti, det er siratullah al-mustaqim. Det er Allahs subhanahu wa ta'alas bro til jannah bi'idhnillahi ta'ala. Og det er den sti, som vi elsker, og som vi ønsker at møde Allah på. Og så siger han her, وَالرَّهْبَ وَالْخُشُوعِ قَوْلُهُ تَعَالَى الرَّهْبَ الرَّهْبَ. Og du rød, man siger, hvad betyder rahba? At ligesom at danne frygt, at danne frygt, men den frygt skal være med handling. Den der frygt skal være med handling. والخشوع, det betyder at underkaste sig selv til Allah subhanahu wa ta'ala eller noget andet. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger, innahum kanu yusari'un fil khayrat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Surat al-anbiya vers nummer 90. Allah subhanahu wa ta'ala siger, innahum kanu yusari'un fil khayrat. Disse mennesker, de forskynder sig. Prøv at se Allah subhanahu wa ta'ala, hvilken ord han forvælger for os. Innahum, disse mennesker, kanu, de var, yusari'una fil khayrat. De skynder sig til at gå udføre hvad? Al khayrat, de gode gerninger. Wa yad'unana, de kalder os. Hvordan? Raghaban, håb. Wa rahaban, i frygt. Med håb og frygt. وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ. Og disse mennesker, de har underkastet sig selv til os. Allahu Akbar. Det betyder al-raghba, håb, wal-rahba, frygt med handling, wal-khushu' at underkaste sig. Disse tre ting, de harmonerer hinanden. Og det er derfor, det er vigtigt for os, at vi sammensætter disse i form af handel. Der er mange mennesker, der siger, jeg frygter Allah. Men hvordan frygter du, når du foretager dig noget, som Allah ikke kan lide? Der er mange, der siger, jeg har håb til Allah. Så sagde jeg, hvilket håb har du til Allah, når du ikke beder til ham? Hvad er det for et håb, du har? Jeg har khushu' til Allah. Hvordan vil du danne khushu', når du ikke beder fem gange om dagen? Du gider ikke engang stå op tidligt om morgenen for at bede til Allah. Så hvilken form for khushu' har du? Så der er et eller andet galt her. Der er noget, som er så galt og grusomt, som man ikke kan se. Derfor er det vigtigst for os alle sammen,
at man lærer tawhid. At man lærer tawhid. Og det er derfor, når man kigger på håb, så siger man, håb har man, når man er syg. Og selve frygt har man, når man er frisk. Og det er derfor, når man er syg, så danner man håb til Allah. Og når man er frisk, så har man frygt til Allah subhanahu wa ta'ala. Og når vi kigger med hensyn til, hvor Allah subhanahu wa ta'ala ønsker os, at vi skal danne khushu', så skal den form for khushu' være til stede i handlinger, som vi foretager os. Ellers er det nytteløst. Så kan man ikke bruge det til noget overhovedet. Han siger, Imam Muhammad, وَدَلِيلُ الْخَشْيَةِ قَوْلُهُ تَعَالَى فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي. Hvad betyder al-khashya? Al-khashya, det betyder at have frygt, som er bygget på viden. Der er nogle mennesker, de har den form for frygt, som er ikke bygget på noget, som er viden. Allah siger i surat Fatir, vers nummer 28, إِنَّمَا يَخْشَ اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءِ. At ulama, de er de meste, hvad? Frygtbare for Allah subhanahu wa ta'ala. Hvorfor? Fordi de har ilm på Allah, og det er derfor, de frygter ham mere. Og jo mere viden du har, jo mere frygt har du over for Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor, Allah siger i surat al-Baqarah, vers nummer 150, lyt. فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي. فَلَا تَخْشَوْهُمْ. I skal ikke frygte dem. I skal frygte mig. Allahu Akbar. Mange mennesker, de frygter kuffar mere end de frygter muslimer. Eller omvendt. Nogen frygter kuffar mere end de frygter Allah. Og nogen har kuffar i den højeste del af frygt, end de har, hvad Allah subhanahu wa ta'ala har bidt os om. Ja'ni nogen af dem siger, at Allah han er hjælpsom, men så siger, når vi siger med hensyn, du skal frygte Allah, så gør det hen og siger, Allah er ghafur rahim, tilgivende, og glemmer, at Allah er shadidul iqab. Og de vælger kuffars vej, fordi de tror på den måde, de kan vinde på hos kuffar, og sælge deres din billigt. Derfor med hensyn til khashya, فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي. I skal frygte mig, og I skal ikke frygte andre. Og ulema, når de har dannet ilm, heraf har de ligesom dannet gudfrygthed i højere grad på grund af den ilm. Og I kan selv se det. Jo mere ilm du har, jo mere gudfrygtig er du. Hvorfor? Du har mere ilm af Allah, subhanahu wa ta'ala. Du har mere ilm af Allahs din. Der er nogle mennesker, de har frygt af mennesker. Hvis du ikke ved, at den person har magt over dig, så kan man kalde den person er har. Hvis en person, han siger, den person, hvis han angriber mig, jeg ved ikke, om han kan skade mig eller ej, så siger man, den form hedder khawf. Khawf. Almindelig ligesom frygt. Men når vi siger, hvad adskiller frygt, altså hvad adskiller khawf fra khashya? Der er lidt forskel mellem de to ord. Det der adskiller, når den person han kan skade dig, så hedder det khashya. Khashya, den ligger ligesom over khawf. Khawf ligger som nummer et, og så ligger khashya ovenpå den. Og det er derfor khashya er opbygget, eller den er delt op i forskellige kategorier. Hvis vi kigger med hensyn til al-khashya, så kan man sige den form for khashya, hvor du frygter mennesker mere end du frygter Allah. Du kan frygte status, du kan frygte kuffar, du kan frygte
Hakim, leder, magthaver, arbejdsgiver, alle det her form, de kan være en form for frygt, fordi du er bange for, at dem her, de kan danne skade på dig. Og det kan være muligt. Men det er bedst at danne kun frygt til Allah, fordi det er ham, der kan vælge at bestemme, om dette kan træde i kraft eller ej, og ingen andre. Imamen alayhi rahmatullah, han går ind i en anden i surat al-Zumur, vers nummer 54, hvor han siger: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Wa anibu. At vende tilbage til Allah. Allah siger: wa anibu, vend tilbage til jeres Gud. Wa aslimu lah, underkast jer selv til ham. Allahu akbar. Hvordan kan man vende tilbage til Allah? At vende tilbage til Allah, det betyder, at man vælger hans din. At man tager... Forsvinder lyden hele tiden? Gælder det for alle eller for dig? Vil de øvrige skrive, inshallah, hvis det gælder også for de andre? Khair. At vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, det skal man danne i form af handling, at man udfører et handling, at man holder sig væk fra synder, og den ligger tæt ved ordet at-tawba, at bede Allah om tilgivelse. Men den er mere blid end det. وَأَسْلِمُوا لَهُ. Underkast jer Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvad betyder underkast jer? Det betyder at være underkast, at danne underkastelse 100% til Allah. Til hvad? Til Allahs lov. Og selve underkastelse er bygget op, eller de lopper i to. Nummer 1, islamun kauni, og huwa istislam. Og det gælder, at man underkaster Allah 100% i form af univers. Og det gælder både muslim og kafir. Hvad Allah ønsker, at de skal være, det er Allah, der bestemmer det. Det siger Allah i surat Al-Imran, vers nummer 83. Allah siger: وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرَهَا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ. وَلَهُ, til ham, أسلم أنكس من في السماوات والأرض دم سمع إهم لنا يو طوعا وكرها أم دي قليل العاي دي هجوت وإليه يرجعون أتهم فينا لتبعي يعني كمان بستم أم من هلسة فينا تبعي الله العاي نعي دي كمان لما تو إسلام شرعي وهو الاستسلام لحكمه الشرعي at man underkaster Allah subhanahu wa ta'ala med hensyn til Allahs lov. Man må ikke opgive Allahs lov. Man skal underkaste til Allahs lov. Og hvis man opgiver Allahs lov, så er man shaitan. Når der kommer Allahs lov til at bestemme og dømme, så er det den, du skal gøre. Det man kalder shar'i, shar'i. Og den er gennem for al, gennem for al. Vi tager lige, وَدَلِيلُ الْإِسْتِعَانَةِ, med hensyn til at isti'ana. Hvad betyder isti'ana? At søge om hjælp. Der er mange mennesker, der er afhængige af kuffars hjælp. Der er mange mennesker, de er afhængige af menneskernes hjælp, og glemmer Allahs hjælp. Det er som om kapitlet, der hedder Sabr. Kapitlet, som hedder Sabr, den er blevet fjernet. Al-Isti'ana er bedre hjælp. Allah siger i surat al-Fatiha, I læser det alle sammen i jeres salat. I læser det alle sammen i jeres salat. Hvor Allah siger, Iyaka na'abudu wa iyaka nasta'in. Det er dig, vi tilbyder, og det er dig, nasta'in, søger om hjælp. Allah siger, Iyaka na'budu. I skal sige, det er dig, vi tilbyder. Wa iyaka nasta'in. Og det er hjælpen, vi ønsker at få via dig.
Og Muhammad s.a.w. siger al-hadith, som er i Musnad al-Imam Ahmad wa Turmud, hvor han siger, إِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعَنْ بِاللَّهِ. Når du søger om hjælp, så søg om hjælp hos Allah subhanahu wa ta'ala. Al-isti'ana, hvad betyder al-isti'ana? Det betyder at bede Allah subhanahu wa ta'ala om hjælp. Og hvis vi kigger, hvor vi opdeler isti'ana i fem kategorier. Kategori nummer et, hvor man siger nummer et, at søge om hjælp hos Allah, hvor man danner underkastelse til ham. Og det skal man indbære i henhold til ayah, hvor man siger, O Allah, iyyaka na'budu, det er dig vi tilbeder, og det er dig vi underkaster os. Nummer to, at bede mennesker om hjælp, som menneskerne kan foretage sig. Og det her er der ikke noget galt i det, fordi Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Ma'idah, vers nummer 2, وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. I skal være behjælpelige på de gode og de frygtbare ting. Men hvis det er bygget på haram, så kommer det til at være haram, så må man ikke hjælpe om noget, som er haram eller tæt ved haram. Og hvis det er tilladeligt, så er det op til personen, om han ønsker at hjælpe eller ej. Nummer 3. Al-isti'anatu bimakhluqin hayyin hadir, ghayr qadir. At man spørger om en om et eller andet hjælp, som han ikke kan magte, og han er levende eller dødende. Og det er kun Allah, som kan hjælpe eller kan udføre den handling. Og det er ikke tilladt. Nummer 3. Det med hensyn til at spørge om en, som er levende. Og undskyld, nummer 4, det er at spørge om en, som er død. Om hjælp, hvor man kan sige, den, som er begravet, kan hverken hjælpe sig selv, så hvordan skal han hjælpe de levende? Og nummer 5, at spørge med hensyn til handlinger. Og det er tilladt, ligesom Allah siger i surat al-Baqarah, vers nummer 153, Ista'inu bis sabri wa salah. I skal benytte jer af at bede og at kalde, med hensyn til at danne sabr, tålmodighed, og at bede, kaldelse, salah, det hedder kaldelse. Ligesom at du laver salah, laver dua, laver istighfar, det hedder salah. Så man benytter sig med hensyn til handling, der er ikke noget galt i det. Man må gerne lave et bånd mellem dig og Allah via ibadah, og det er det, som en muslim skal ligesom sætte i drift. Og det har vi ligesom behov for alle sammen, at vi gør. Og hvis vi ikke gør det, så falder vi i shirk. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os fra det. Aqidah-dersen stopper her, inshallah, og vi fortsætter bi'idhn Allah næste lørdag. Må Allah subhanahu wa ta'ala belønne al-Jannah. Og vi starter, inshallah, med det samme i Riyad al-Salihin, der hvor vi slap sidst bi'idhn Allah.